Hej Svend, det er Pony og Laura, der har lavet noget. Vi har lavet historie her i dag, men vi har haft lidt travlt, så vi har valgt kun at fokusere på, ja, hvad var det nu? Altså tidslinjen har vi snakket lidt Ja, vi om. har snakket om tidslinjen, og så har vi valgt at fokusere på det der med George Kennan, om hans mening om sovjetisk politik, og så Nikolaj Novikovs mening om USA's USA's politik. politik. Så vi vil egentlig bare lige gå igennem. Altså, det er fordi, vi har haft lidt travlt her søndag, men vi prøver lige. Så vi starter lidt med tidslinjen. Og den starter jo egentlig i slutningen af 2. verdenskrig, og så slutter den igen ved, altså sådan, der er to slutninger. Den ene, det er Berlinmurens fald, men den endelige, fordi at der var det George Bush, som erklærede, at den var slut, og det var i januar 1992. Og så på et tidspunkt, der Sovjet det havde invaderet Ungarn, og det var i 1956, og de var tæt, og så invaderede de også Tjekkoslovakiet i 1958, og var tæt på at invadere Polen i 1981. Og NATO altså de var med sikkerhed, eller de vidste med sikkerhed, at Sovjetunionen og ikke noget jeg ikke kan finde ud af at udtale, Nej, det kan jeg. Warszawa-pagten. Warszava-pagten, som er de kommunistiske landes militæralliance, at de også havde udarbejdet konkrete planer for at angribe Vesteuropa. Ja, på Vesteuropa. Ja, angreb Og på så Vesteuropa. Marshallplanen, det var en hjælp til ikke-kommunistiske lande i Europa, sådan til at bygge et stærkt vestligt Europa. Og Koreakrigen den startede fra 1950 til 1953, og grunden til opdelingen mellem Syd- og Nordkorea, det er, at de blev støttet af forskellige lande. I syd, der var det USA og Storbritannien, og i Nordkorea, der var det Kina og andre asiatiske lande. Og det er også derfor, at de i dag ikke, at de stadigvæk er Der er adskilt. stadig en stor krig over det der. Så. Og Warszava-pagten, den blev stiftet i 1955, og det var fordi, at Vesttyskland, de indtrådte i NATO. Og den blev opløst igen i 1991, så faktisk et år før, at Bush han erklærede krigen for færdig. Ja. Og så var der jo Berlinmuren, som blev opført i 1961 for at adskille Øst- og Vest-Berlin, og den faldt så igen i 89. Ja, og Kubakrisen startede i 1962, hvor at USA og Sovjetunionen troede med, at de ville anvende sådan atomvåben, fordi de sovjetiske missilinstallationer hedder det, undskyld, de var fundet i Cuba, og Kubakrisen, det var det tætteste på, at verden nogensinde var, altså at der var kommet en krig, fordi at der var ham her, som havde fundet en kæmpe stor bombe. Der var atomkrig mellem de to atommagter. Ja, det var lidt et muskelspil, fordi at de blev ved med at affyre de her atomer, eller afprøve de her atomer, som de havde, og sådan nogle ting der, og så endte det så med, at de stoppede, og så var det så, at Rusland, de lavede den første raket, der kom ud i rummet og sådan nogle ting der, så det var bare lidt at spille med musklerne. Men Vietnamkrigen, det var en borgerkrig, og den startede i 1955 og sluttede igen i 1975. Og krigen, det var en krig mellem kommunistiske og antikommunistiske lande. Eller, hvad hedder sådan noget? Ja, antikommunistiske. Ja, lande i... Nej, hvad hedder sådan noget? Antikommunister i Vietnam. Ja, i Vietnam. Så var der Sovjetunionen, som blev opløst i 1991, også et år før, at Bush han erklærede krigen for afsluttet. Og der bestod den blandt andet af ham, som hedder Mikhail Gorbachev, eller sådan noget, som gjorde en rigtig vigtig indsats til, at vi skulle få et mere samlet Europa. Og Sovjetunionen, der var 15 formelle republikker, som blandt andet var Rusland, som var en dominerende delrepublik. Ja, og så sluttede den jo så der i 1992. Ja. Så har vi lidt om de her forskellige mænd. Yes. Jeg starter med George Kennan.
Og han sagde før alle andre, at USA de skulle forberede sig på en langvarig konflikt mellem Sovjet og USA. Og Sovjet det var en politisk stærk magt, som også var fleksibel, og den var og det var en uindskrænket magt. Og den var sådan meget højt udviklet og en et vidt forgrenet apparat, som kunne yde indflydelse i andre lande, så det var sådan en meget stærk magt. Men den havde også sådan nogle negative sider, som var for eksempel, at den var følsom over for styrkens logik, og så var den ikke skematisk, og den var dumdristig. Ej, det var Og ikke dumdristig, ja. Og de løb heller ikke nogen risicier, er det vel egentlig. Men en god ting var også, at de sagtens kunne trække sig tilbage, hvis de mødte en stærk modstand, så de kunne godt gå på kompromis, for eksempel. Og Sovjet, det var en meget svag, en magt i forhold til den hele, vestlige verden som helhed, ja. Sovjet, det kunne ikke rigtig klare et magtskifte, fordi for eksempel dengang, at Lenin han døde, der ødelagde det Sovjetstaten i 15 år. Og så al sovjetisk propaganda uden for Sovjets sikkerhedssfære er grundlæggende negativt eller destruktivt, og derfor så var det let at bekæmpe med et hvilket som helst intelligent og virkelig konstruktivt program, står der. Yes. Ja. Så vil du sige lidt, eller hvad? Ja, jeg tager lige resten. Han synes, at forholdet mellem USA og Rusland skal forbedres ved, at man skal være mere ærlig. Og han ser ingen risiko ved, at ærligheden, ved ærligheden, det eneste det er bare, at folk de er bange for det nye og det ukendte, og derfor synes han, at borgerne skal informeres mere, bedre og ordentligt. Kina vil gerne have, at USA holder sådan fast på deres samfundsopfattelse, fordi at der er størst fare, når de skal løse problemer med sovjetkommunisme. Eller den største fare er, når de skal løse problemer med sovjetkommunisme. Ja, at de bliver de bliver det samme som... Ja, at de får samme meninger som dem, de faktisk er i strid med, altså sovjetkommunismen. Ja. Okay, og så er der lige lidt om Nikolaj Novikov. Og hvad hans mening om USA's politik er. Hvordan holder sig kæft? USA's politik, den karakteriseres sådan en stræben efter verdensherredømmet, efter krigsperioden. Novikov, han mener også, at USA har ret til at lede verden, sådan alle kræfterne i amerikansk diplomati, i hær, luftvåbnet, og videre. Det er mobiliseret for at tjene denne politik. USA har etableret et system, der rykker langt sådan ud over de amerikanske grænser med flådebaser og luftbaser. Man kan sige, at hele den første del af det, som han fortæller om USA's politik, er ret positivt i forhold til George Kennans mening om sovjetisk. Ja, der var også noget positivt, men han synes i hvert fald, det hælder mest til negativt. Ja. USA blev også anklaget for at vi indtage rollen som en magtfuld faktor i sådan vigtige spørgsmål omkring verden. Og de to vigtigste magter, Japan og Tyskland, som er USA's største konkurrenter i forhold til økonomi og udenrigspolitik, de blev alle sammen besejret af England eller Storbritannien. Sovjet har igen etableret et venligt forhold til tidligere fjendtlige lande, og de vil derfor ikke gå til angreb på nogle af de her lande. Så. Ja. USA, de har mange forholdsregler, og har den hensigt at tilvejebringe betingelser for at få verdensherredømmet i en ny fremtidig krig, altså hvad Nikolaj Novikov han mener om det. Så her havde vi 2 sider af samme historie, kan man vel sige, og så en tidslinje. Vi håber, du synes, det er fint. Det er godt. Hej Svend. Hej Svend.